Og action. Og goddag, velkommen. Velkommen til Monko TV. Lad os lige tænde noget mere lys her. Der er det mere besværligt nu for mig at komme ind og ud af mit telt. Jeg er helt stiv og retbrækket, fordi jeg ligger så meget i min seng. Jeg har ikke været så meget ude sidste mange uger, men det er fordi, jeg har ikke nogen penge rigtigt. Jeg kan ikke bare gå ned og handle. For sjov skulle ud og købe 100-100 kroner eller andet der. Jeg var ude 2-3 dage siden, hvor lige sælge nogle flasker og købte chips og lakrids. Jeg har faktisk nogle lakridser tilbage, det har jeg glemt i dag, men det gør ikke noget. Men jeg har simpelthen lavet 4 spejlæg, der er 2 på den der. Og så har jeg mayonnaise, og så har jeg piftet den op og simpelthen fået noget oregano. Så er der noget rugbrød på smør. Min gamle mor har været forbi sidste måned på gange med nogle poser mad der. Hun bakke sådan 15 æg der med, dem er ved at spise nu. Der er 3 æg tilbage. Så det skal jeg altså huske at købe. Køb de der, når der er et godt tilbud på sådan, jeg tror det var 15 æg, 20 kroner eller andet der. Det kan man sagtens bruge som aftensmad. Man kan lige koge nogle ris, og så lige lave 3-4 spejlæg. Yes, men klokken den er 20:07. Det kan man ikke se, den er ikke så tydelig, den her. Men den video kommer nok først klokken over 9 i aften. Fordi jeg er ved at uploade en masse videoer, det der kigger på billigt brugte biler. Jeg er ikke færdig endnu, så... Min computer står bare klar. Jeg er ved at lade mit mobilkamera op. Nej, mobilkamera. Hvad er for noget slur, jeg siger? Jeg er ved at lade mit videokamera op. Det tager en 2 timers tid. Så vil jeg lige fortsætte. Når mit kamera er ladet op, så vil jeg lige kigge videre. Så er jeg færdig med at kigge på billige brugte biler lige for nu. Det er fint nok, jeg sidder jo rigtig meget alene hjemme. Så jeg kunne få 2 dage til at gå med det, det var fint nok. Men hvad jeg har siddet og kigget på her i dag, går over i dag, det kan jeg jo ikke huske om et år. Men jeg kan huske mange biler, det kan jeg. Jeg har også lavet nogle lister. Jeg har en liste, jeg har skrevet en masse biltyper nede inden for de kilometer inden på de grønne afgifter. Men at der er rigtig meget at vælge mellem, når man kigger på brugt bil. Så der er en masse ting, man skal tænke over. Om det skal være sådan en mikrobil, der kører langt på literen, eller det skal være en, som også kunne trække en campingvogn. Eller det skal være en stationcar. Og hvis det skal være en stationcar, skal det så være en stor stationcar, som også kan trække en campingvogn, eller skal det bare være en lille stationcar? Eller skal det være en SUV, eller så skal det være diesel eller benzin? Skal man også gå op med sig selv, hvor meget man gider at betale hver måned det der grønne ejerafgift. Og man gider at betale 500-600 kroner om måneden. Eller man bare betaler 55 kroner. Nej, brugte benzinbiler, som kører fra 20 km literen op efter. Det koster kun 55 kroner om måneden. Men det er meget små, når man er 58.000, så får man kun sådan nogle små biler. Men der er mange nye biler, der kan køre rigtig langt på liter. Men man får man jo så ikke for 30-40.000, de koster flere 100.000 jo. Koster 200.000 brugt, hvis bilen kun er
for år gammel, den koster nærmest 400.000 som ny, så koster altså stadigvæk 200.000 eller så. Men det er altså også voldsomt, hvis man har givet 400.000 kroner for en ny bil. Og sådan 3 år efter, så den faldt halvdelen værdien nærmest. Det er meget voldsomt, men det går også af på mange kilometer, der er kørt. Der er nogle biler, der kun er 3-4 år gamle, så har kørt sygt meget. Så man kører nærmest 200.000 km eller sådan noget. Der er jo nogle mennesker, der kører rigtig meget, hvis de har et arbejde, de kører meget, pendler meget, eller de er sælgere eller et eller andet der. Hvis de kører for 50.000 km om året, jamen så kan de jo køre 200.000 km hurtigere. Nej, jeg kommer ikke så meget ud nu, fordi der er iskoldt derude. Jeg har ikke nogen penge rigtigt. Jeg har ikke nogen penge til at shoppe for. Jeg har lidt penge, det har jeg. Men det er til noget meget vigtigt. Det er til mad og rugbrød og smørsnår. Og hele min fryser er proppet med rugbrød, smør og pålæg. Jeg har mad til hele februar måned. Jeg behøver ikke gå ud, fordi hele min fryser er proppet. Og jeg har hakket kød og sådan noget, både til marts også. Jeg mangler sådan lidt lækker. Jeg mangler lidt frisk mælk og frisk franskbrød og sådan noget. Måske noget ost og sådan noget med det. Jeg har jo alt muligt andet også. Jeg synes ikke, det er særlig rart at få noget at handle med. Ikke når man skal have mundbind på og afstand og alt det der coronavirus, så er det ikke særlig rart at komme noget at handle lige nu. Og fordi jeg har briller, mine briller dukker, når jeg har mundbind på. Mine briller dukker helt til. Så jeg bliver nødt til at have sådan et stykke papir i mine hånd. Så lige hver minut, eller hver anden minut, bliver det lige sat tørre duk af. Fordi når jeg ånder op i det mundbind, så ryger det op med mine briller, så jeg kan ikke se noget. Og så synes jeg ikke, det er særlig fedt at gå ud og handle. Men når jeg kunne gå en tur, det gør jeg mig da, så nærmest en 10 grader frost nu. Jeg har ikke specielt lyst til at gå tur i 10 grader frost, eller 5 grader frost. Jeg har ikke rigtig noget ordentligt vintertøj. Og der er sikkert også glat derude på fortovene og sådan noget. Men jeg har faktisk nogle gode vinterstøvler. Jeg har købt over 10 med Ice Grip. Det er over 10 år siden jeg købte. Dem kunne jeg lige finde frem. Nå, der er sådan noget Ice Grip, det er, hvis man går på meget glat is og sådan noget, man ikke vælter. Det er ikke ispikker, men man kan få, og det kan man også få. Man kan få sådan nogle, man trækker over en sko som ispikker. Man går med på meget glat fortov, det var godt at have. Nej, så man venter bare på, at det bliver sådan lidt lunere. Man venter på, at det frost her bliver færdig her. Det skal jo nok blive forår på et eller andet tidspunkt. Det bliver allerede, nu bliver det mørkt klokken 5 om eftermiddagen.
Så om få uger, så er det klokken 6 om aftenen. Så er der, jeg tror, slutningen af marts her, så er der mørkt klokken 6:30 eller sådan noget. Nej, så er det ikke så slemt mere, når det bliver mørkt klokken 7 om aftenen eller over 7. Så er det ikke så slemt, der er der ikke mange uger til. Men det gør jeg nok i aften. Jeg lige kigger videre på det der billige brugte biler. Jeg har 20 websider åbne her. Min computer ikke crasher, men jeg skal sende film efter det her. Jeg begynder at uploade det her. Så vil jeg se en, sådan en eventyrfilm på Netflix. Jeg kan huske, hvad det hedder. Det er sådan nummer 2-3 film i Danmark. Det er sådan en familie-eventyrfilm. Det var lidt over 2 timer der. Jeg skal have en god aften også. Og en, i morgen er det fredag, så god fredag morgen, god weekend. Jeg vil spise det her færdigt her, Jesper.